det er herfra, det er derovre. Mm. For det, men nok, jeg nok fordelt det til begge bøgerne. Og se, senere hen, når der er i gang, og bedene, gangene her skal holdes fri for ukrudt, så der skraver jeg den bare med den samme skov, sådan lige kører hen over. Og det tager alle med krudt. Man går på den og bliver hårdt. Der er vel også grænser for, hvor meget ukrudt du kan få der, hvis du vader her, frem og tilbage hele tiden, ikke? Ja, det er meget dårlige ting, så for at der er noget, der kan gro dig. Hvad gør du så ved ukrudten? Ukrudt gør ikke noget ved. Det der skraver den op, ikke? Det bliver bare stillet op på viden. Er det derfor, det bliver et højbed? Ja. Vend den gang. Ja, altså lige en ting også, nu nævner jeg med. Lonnie spørger, hvad gør man med ukrudtet? Og det ligger sådan ideen om, at det er noget, som er et problem, og det skal væk, og det kommer en kommunens affaldsløsning, og så videre, og så videre. Men altså det simple, det er sådan bare at hive det op, og lade det ligge, hvor man hiver det op. Ikke altså? Man kan også sætte over på en kompostøgning, men altså når vi lyver ukrudt her på bedene, det er altså naturligt bare at tage det op, og så lade det ligge. Men lyver ukrudt i når det er solskin og tørt vejr, og ting, man hiver op, det tør ind med det samme. Altså et tørt vejr, det tørrer det. Ja. Det skal bare visne, siger du? Ja, ja. Det visner bare, og så ligger det ovenpå, som bliver en del af jorddækket. Går tilbage til jorden igen. Der er nogen, der lægger fliser i gang. Kan man godt. Kan man så godt. Så er det nemt at se, hvor gammel er. Ja. Kan godt. Men det er dyrt. Ja, det er dyrt og hyggeligt. Altså jeg kan lide tingene, der er simple, og altså det smag, jeg har. Det fliser er problemet også, at der så kan komme dels ukrudtsbrød, og de kan sådan noget som senegræs og skvalderkål og lignende, kan få skrød dagen rundt, som er svære at få ud igen. Og også sådan noget som snegle kan godt finde steder, hvor de kan lægge deres æg med, kan man se. Så jeg personligt foretrækker jeg ikke at have fliser og døgn. Undskyld, jeg foretrækker også ikke at have kanter røret på bunden. Men altså, smag bag, det er ikke noget absolut regel for det. Er der også et mål på, hvor højt skal det være? Nej, det er bare... Altså, de får en naturlig højde, og det er ikke sådan, altså, det er egentlig højden, der er pointen. Hvis vi tænker, at der er gjort noget, som vi har gjort, det er sådan...